Jamen, det er lidt svært, skat. Kan du ikke, Anastasia? Fordi så kan jeg ikke rigtig flytte kameraet. Hey! Og Anastasia og morfar spiller Tivoli huskespillet Memory Game. Hey! Nu har jeg 3 stik. Morfar vinder. Ups. Ballon. Anastasia, rolig. Lige vente. Tårn. Værsgo. Tårn. Og en ballon. Og Og en flyvemaskine. hey, det er det også. Flyvemaskine. Så klart. Og Columbine og Harlequin. Far, prøv lige at sige det igen. Pjavret. Peter, siger han det rigtigt? Ja. Nå, jeg kan aldrig sige det, nemlig. Du siger pjavret. Jeg siger pjavret. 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 Det er min tur nu. Hey, flyvemaskine. Flyvemaskine. Tror du morfar kan huske, hvor flyvemaskinen var? Flyvemaskine. Her. Nej. Hvor var flyvemaskinen? Her. Nej, det var ballonen. Her. Det var en gyngehest. Kan du huske, hvor flyvemaskinen var? Ups, så er det din tur. Balloner. Tårnen. Så det kunne du ikke huske, hva'? Hey, du fik et stik. Sig, hvad det er. Forklar, hvad det er. En hest, der sidder på en pige. Det er, fordi hun er i problemer. Hun har problemer. Fordi morfar har flere stik, end hun har, hvilket er meget usædvanligt. Så, men nu skal du ikke falde ned. Jeg prøver at smire dig Prøv ind så at der. se her, skat. Se. Anastasia, nu skal du følge med, ellers taber du. Den var hernede. Nej. Det var den ikke. Det var ikke så godt. Det er din tur. Fyrværkeri. Jeg tror ikke, du koncentrerer dig, skat. Hey, ha, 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 hu, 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 hu. Ja! Morfar fik et stik. Prøv at tæske, Anastasia. Jeg Du tror, koncentrerer dig. Du må hellere kigge efter nu, fordi nu er du ved at tæve. Der var den. Så, nu. Hvor var den? Nej. Den irriterer mig. Den har været lige ved flere gange. Skibet. Du har ikke vendt her. En til. Jeg har kun vendt 3. Nej, 1, 2, 3, 4. Nej, du har ret. Undskyld, lille skat. Du har da helt ret. Morfar han sidder klar. Så er din tur. Morfar var lige ved at snyde. Tårnet. Der er pantomime. Og der er bilen. Og ballonen. Hvor mange er der? Jeg går far. Op. Nu blev du forvirret. Kommer slutrunden. Ja, morfar fik stik. Det er jo karusellen. Den der, hvor den? Jeg kan godt huske, hvor den var. Det kan jeg ikke. Hop. Snortoppen. Den der snortoppen. Sporvognen. Den var... Det er en bus. Sporvognen var... Her. Okay. Er du klar til at få et stik? Klar. Klar. Hop. Sporvognen. Den fik hun lige krævet. Hun er god. Nu er hun i problemer. Der er problemer den lige. Så vinder morfar. Vinder? Nej.
Jeg kan godt nå dig, ja. Du hænger på den her højre arm. Det går ikke, din skat. Så, nu skal vi se. Hvor var det? Tårnet. Det der fyrværkeri, det vinder I hver gang. Det ved jeg bare, det var problemer her. Snoretoppen. Der var den. Så nu trækker hun den op. Der var tårnet. Nu kan du ikke huske på det andet tårn også. Jo. Jo, det kunne du godt. Ja, det er rigtigt. Snortoppen. Ja. Ej, far, nu får du test. Ja, nu får du test. Så er der baghjul, Jeg simpelthen. siger, at vi har lige mange. Det er meget spændende. Nej, fordi... Ja, det er fordi, du klumler. Nej, jeg prøver. Så. Spænding. Åh, en heldig. Det var held. Det var held. Frøken Natush. Det er fordi, vi sidder der. Nej. Nu scorer morfar. Nu må jeg stå. Så, det skal vi se, hvad der er. Den her. Jeg kan ikke gøre det, uden du falder ned. Så, nu scorer morfar. Så. Nu får morfar resten. Nej. Jo. Nej. Jo. Jeg får en... Du får baghjul af morfar. Får morfar dem. Værsgo, morfar. Hvorfor mangler der et kort? Der mangler et kort. Hvad er det så? Hvad er det for en? Ja, det er den der, den er faldet ud. Nå, det tror jeg pokker, I blev med at vinde den. Ja. Nå, lad os så se. Det er spændende, hvem der har vundet denne gang. Tror jeg, morfar har med 1 point. Jeg tror, morfar endelig vandt. Ja, morfar vandt! Det er første gang, morfar har vundet. Yeah! Du har garanteret kun vundet med 1 stik eller sådan noget. Jeg var nummer 2 stik. Nej, 3. Jeg har vundet med 2 stik, 3 stik. 3 stik. Det var tæt på. Men det var fordi, hun fjollede. Hun koncentrerede sig ikke, den lille. Du koncentrerede dig ikke, lille skat. Ja, ikke. Jeg tænkte på, at det er jo super vejr. Med solen er fremme nu, og så skal tage ud til hesten. Lad os tage en hestetur. Hestetur! Nu skal tage en hestetur, skat. Ja.